Men om det, så får vi ikke mere tror, med på egen film. For den måde at vinde den hen til husk at like af en film. Tak på 8.000 likes, så er det rigtig godt. Hvis I gør det, når I får tid til den der juleaften. Og jeg vil blive meget glad. Når man går på scenen her i Danmark, har talent. For nogen følger også et ansvar med, når man repræsenterer de stolte traditioner i sit fag. Men det er okay, det sidste dag, altså. Mine damer og herrer, tag rigtig godt mod Bing Nielsen. Hvis jeg ser en lille anden brug. Nu kan jeg sgu bremse eller andet der. Så først jeg tænker, hvordan kan man trylle den frem? Eller væk. Det kan nogen i semifinalen. Jeg kunne rigtig godt lide dommens kommentar og deres reaktion over show. Jeg kunne ikke! Det er den reaktion, man sigter efter. Det er simpelthen bare fantastisk. Jeg ser i Sønderjylland den bedste trylleklub i hele Sønderjylland. Nej. Meine Herren,